her, jeg bliver også nødt til at filme. Og de der yellow bricks er der igen. Ja. Der er blikspanden, mand. Nemlig. Hvad forventer du? Lad mig høre. Det er ikke rigtigt. Jeg forventer, der kommer noget mekanisk ud. Ja, det gør jeg også. Hvad? Det gør jeg også lidt. Hvor skal vi ellers klappe det inde sammen? Ja, lad os se på det. Der står noget her på skilt. Okay, det er rimelig cool lavet der. Og så han står med en økse, og så er der sådan, han er ved at hugge brænde. Og hjertet var rigtigt, man måtte godt kigge. Ja. Jeg så faktisk, for den var jo udvalgt til Geocache of the Month på et eller andet tidspunkt. Og der så jeg, der var et billede, hvor den her var åben, se. Nå, hvor sødt. Den har et hjerte. Og det svæver rundt derinde. Ja. Man må ikke røre det, så det vil være med. Men så skulle man gøre et eller andet for at finde kassen. Du skulle klappe hælene sammen 3 gange. Så skulle du sige, show me the cash. Ej, hvorfor skal jeg gøre det? Dit, du skal da finde kassen. Nej. Kom nu. Hvordan smager jeg de der... De der røde sutsko, du har på. Ja. Prøv at klappe dem sammen alligevel. Nej, jeg synes, det er helt åndssvagt. Kom nu bare. Kan jeg ikke bare kassen? Prøv. Show me the cash. Og hvad sker der? Ingenting. Jo. Føler jeg mig latterlig? Nej, det skal du ikke. Hvor er du tavlig. Du må ikke slå mig. Prøv at se billedet. Der er simpelthen ingen, der står til, at man er peger ud over. Og så... Den er da meget sød lavet, den, ikke? Jo, jeg er ret sød. Jeg havde troet, det var lidt mere. Ja, jeg troede, det var mekanisk. Mere... Nej, se lige her. Skal vi have nogle TB'er med? Ja. Skal vi smide Jakobs TB'er her? Ja. Hvor er den henne? Den er ude i handskerummet, som du går ud efter, men til. Bliver du her med så? Ja.